Jamen, når DHL nærmer sig her i afdelingen, så starter der sådan et helt særligt ritual hver gang, hvor at pudsigt nok så er ingen i form. Faktisk så er alle i den værste form i hele deres liv. De fleste har skavanker og har ikke været ude og løbe længe, uanset at vi jo ved for eksempel, at Morten han spiller fodbold hver uge, så er han pudsigt nok skadet og så videre. Der er det, og det er bare et hav af søforklaringer. Så det er sådan et helt studie i ugerne op til, hvem der simpelthen kan tale sig selv længst ned under gulvtæppet. Kommer op. Man kan mærke konkurrencementaliteten ligesom træder ind på dagen, og folk de bliver lidt mere formelle, og ingen vil rigtig afsløre, sådan, om de har fået spist og sovet ordentligt, og hvordan man egentlig har det på dagen. Man holder lidt kortene tæt til kroppen, men man kan godt se, at folk de går og skuler lidt til hinanden, altså og siger sådan, ser han skarp ud i dag, eller ser hun træt ud, og så videre. Dybest set håber man jo bare, at det går dårligt for alle de andre. Selvom man har uger på, vil man helst ikke sige sin tid, man vil gerne vente og se de officielle DHL-tider inde på nettet. Og så kan man sige, derefter, der starter jo så den der efterfase, hvor man kan sige, dem, for hvem det ikke er gået så godt, de hiver ligesom alle de der undskyldninger fra før løbet frem igen og sagde, jeg havde jo sagt, at jeg ikke havde trænet et halvt år og så videre. Og det er simpelthen igen et studie bare i bitterhed og i dårlig tabermentalitet og i dårlige undskyldninger simpelthen, ikke? Så der er jeg jo mest for, at man simpelthen bare kigger på tiderne og lader det tale for sig selv. Bortset for det går ikke specielt meget op i det, altså. Nej.